og Mr. Hyde er en gyser fra 1886, altså i det viktorianske gys. Dr. Jekyll og Mr. Hyde er skrevet af Robert Louis Stevenson. Vores formodning på budskabet, lige efter vi har læst gyseren, og lige inden vi begynder at analysere den, er, at alle mennesker både har en god og en ond side, og man skal passe på, at man ikke fortrækker den ene frem for den anden. Det vil sige, at man skal finde en god balance imellem. Definitionen på en roman, det er, at det er en langt fiktiv og fortællende tekst, og handlingen ofte er meget virkelighedsnært, og den følger berettermodellen. Men i vores tilfælde, der kan man ikke sætte berettermodellen ind over, da det er 2 uddrag fra starten og slutningen af romanen. Titlen har en sammenhæng med teksten, da hovedpersonen Dr. Jekyll dobbelthed her kommer til udtryk, i det han kalder sin onde og mørke side Mr. Hyde, mens Dr. Jekyll er så den gode side. Titlen har den betydning for budskabet, at personens identitet er beskrevet med 2 forskellige navne, og dermed også 2 forskellige personligheder. En god og en ond. Dr. Jekylls personlighed er altså spaltet. Forfatteren Robert Louis Stevenson er en skotsk forfatter, og han er kendt for at skrive romaner, digte, essays og rejseskildringer. Men hans mest kendte roman er Skatteøen. Robert Louis Stevenson er som tidligere kendt for sine romaner, hvor Dr. Jekyll og Mr. Hyde også er en af disse. Han var i flere af sine romaner optaget af gys og gru. Mange af hans romaner er filmatiseret, og det gælder også romanen Dr. Jekyll og Mr. Hyde, som igennem tiden er blevet filmatiseret og fortolket forskelligt i flere film og serier. Romanen den er udgivet i 1886, og der er kendetegn for det viktorianske gys i romanen. Og det kommer tydeligt til udtryk, da det viktorianske samfund kendetegnes ved høj grad af dydighed og borgerlighed, selvretfærdighed. Et stort ideal for borgerskabet er respektabilitet, hvor driftslivet og de underliggende aggressive følelser skulle skjules. For eksempel mente man, at pøblen lod sig lede af lysterne, hvilket bestemt ikke passede på det pæne borgerskab. Ja, Robert Louis Stevenson levede selv i det viktorianske samfund. Han var altså bekendt med samfundsnormerne og den overdrevne afholdenhed, som dannede rammen om Dr. Jekylls liv. Herved så får læseren en oplevelse af, at tekstens personkarakteristikker og miljøbeskrivelser fremstår mere troværdige og autentiske. Første stykke af teksten det er et uddrag fra begyndelsen af bogen, og her der møder vi for første gang Mr. Hyde, og er gennem tjenestepigens oplevelser vidne til, at Mr. Hyde overfalder og dræber en ældre mand ved navn C. Danvers Carew. Det eneste, man fandt på offeret, det var hans pung, et guldur og så en flankeret konvolut, som var stemplet til advokaten Mr. Utterson. Advokaten genkendte mordvåbnet, der var en knækket stok, som han mange år før havde foræret Henry Jekyll. Mr. Utterson og en kriminalkommissær kørte sammen til Soho, hvor Henry Jekyll efter sigende skulle bo. Han var ikke hjemme, men Mr. Utterson og kriminalkommissæren fandt i stedet for en anden halvdel af mordvåbnet og et nyligt brændt tjekhæfte i huset. Mr. Hyde var ikke til at opspore. Tekstens sidste del er fra romanens sidste del. Her indviser vi Dr. Jekylls tanker om hans eget liv og ønsker om en fuldendt identitet og overvejelser om mennesket. Vi vil nu udarbejde en analyse af Dr. Jekyll og Mr. Hyde. Teksten starter in medias res, og den første del er kronologisk opbygget. Den sidste del indeholder Dr. Jekylls tanker om hans eksistens og splittede personlighed. Der er der flere flashbacks, som for eksempel, der var på dette tidspunkt ikke noget spejl på mit værelse. Teksten foregår i det moderne gennembrud, som også er naturalismen. Her var der kritik mod de undertrykte drifter og lyster. Kendetegnene ved det viktorianske samfund kommer tydeligt til udtryk i teksten. Det viktorianske samfund var kendetegnet ved en høj grad af dydighed og selvretfærdighed. Et stort ideal for borgerskabet var at få respekt, og for at man kunne det skulle driftslivet og de underliggende aggressive følelser skjules. Handlingen den er meget vigtig i historisk sammenhæng, da forfatteren forholder sig til samtidens samfundsnormer, altså det viktorianske samfund. Tekstens første afsnit det er skrevet i datid, men hvor det samtidig er krydret med små intervaller af nutid. Herved forekommer der en spændingsstigning. Andet afsnit starter i nutid, hvor Dr. Jekyll indleder med en beskrivelse af sig selv, hvorefter han slår over i datid og fortæller og diskuterer om sine tanker. Her ses også små intervaller af nutid,
der medfører en spændingsstigning. For eksempel, at mennesket ikke i sandhed er et, men i sandheden er to. Jeg siger to, fordi min egen viden ikke rækker. Handlingen foregår i London, hvor vi bevæger os i to forskellige sociale miljøer i teksten. I overklassen det pæne borgerskab, hvor Dr. Jekyll hører til, og underklassen pøblen, hvor Mr. Hyde befinder sig. Miljøet det er grundigt beskrevet, især da Mr. Utterson og kriminalkommissæren kører til Soho. Her er brugt mange effekter og beskrivelser, som gør det tydeligt, at vi befinder os i underklassen. Naturen er grundigt beskrevet, og den skifter fra gade til gade. Det triste og tågende vejr er med til at skabe en stemning af gys og gru. Samtidig er det hus, som eftersigende skulle være Dr. Jekylls avnings, hvilket er grundigt beskrevet, og der fortælles, at det er pænt møbleret, er ikke typisk for underklassen, hvor huset er placeret. De anvendte verber og adjektiver er med til at skabe stemning af gys og gru og opbygge en spænding. Dr. Jekyll er et respekteret medlem af samfundet. Han har høj status i og med, at han er doktor. Han er modig og viser sit liv til videnskaben, hvilket kan ses, da han tager miksturer. Han har to udseende og personligheder afhængig af, om han befinder sig i rollen som Dr. Jekyll eller Mr. Hyde. Han er født i året 18 som arving til en stor formue, og naturen har skænket ham alle gode evner og flid, så han har alle muligheder for at blive til noget godt. Han har et stort ønske om respekt blandt mennesker. Det er som igen kendetegnet ved det viktorianske samfund. Han er sikret en glimrende fremtid, men han er utålmodig i sit sind. Han opstiller meget høje idealer til sig selv og skjuler de drifter og lyster, som han ellers har. Mr. Hyde, han var lille og ussel, og han havde et meget sådan ondskabsfuldt ansigt og udseende. Han var utålmodig, og så havde han ikke mange bekendter. Han var heller aldrig fotograferet med hans familie, og han var umulig at opspore. Så er der så Mr. Utterson. Han er advokat, han er spontan og tager hurtige beslutninger. Det vil sige, at han er handlingsorienteret. Så er der kriminalkommissæren Newcomen fra Skotland Yard. Han har humor og joker. Så har vi tjenestepigen. Hun bor alene i et hus, som ikke er så langt fra floden, og vi får at vide, at hun har romantiske tilbøjeligheder. Så er der den gamle kone, vi møder ved huset. Hun bliver beskrevet med et elfenbenagtigt ansigt og sølvhår. Hun har et stygt ansigt, som var glattet ud af hykleri. Hun havde en ulastelig væremåde. C. Danvers Carew er en ældre smuk mand med hvidt hår og har en høj stilling. Han er sådan høflig tiltale og udstråler uskyldighed og gammeldags venlighed. Men samtidig så har han også noget ædel og som selvtilfredshed, der bygger på et sikkert grundlag. Første del er fortalt af en alvidende fortæller, hvorimod sidste del er fortalt af Dr. Jekyll selv, altså en jeg-fortæller. Den alvidende fortæller er hjemme i det beskrivende samfund, hvilket gør, at brugen af en alvidende fortæller er med til at skabe troværdighed. Vi får tekstens konflikt vurderet ud fra flere vinkler ved at der både er alvidende og jeg-fortæller. Første del af teksten den er meget beskrivende, den beskriver et tidligere handlingsforløb. Anden del af teksten den er mere sådan psykologisk, da vi befinder os inde midt i Dr. Jekylls tanker og følelser. Ved spændingsstigning er anvendt direkte tale. Brugen af mange adjektiver og til del også verber gør teksten mere spændende og fangende. Samtidig med, at der vækkes en større stemning af gys og gru. For eksempel, fuldmånen skinnede klart over den gyde. Og her der symboliserer fuldmånen seksualitet og død. Den sproglige stil er kendetegnet ved den tid, som teksten er skrevet i, og i dette tilfælde gammeldansk, hvilket kan skabe en vis forvirring, da den sproglige stil er højtidelig. Brugen af mange adjektiver og dels også verber gør teksten mere spændende og fangende, samtidig med, at det også vækker et større stemning af gys og gru. Jeg-fortælleren er meget sprogligt reflekteret. Han er meget dyb i forhold til selverkendelsen. Han er i gang med at lave en erkendelsesproces. Ligestallet ligger på 32,167, og det er altså for let øvet. Det passer med en skønlitteratur for voksne. Konflikten er, at Dr. Jekyll gennem lang tid har tilbageholdt og undertrykt sine ubevidste drifter og lyster, hvilket medfører grusomhed og mord, da de onde drifter og lyster til sidst tager over i personen i Mr. Hyde. Første spændingsmoment optræder, da tjenestepigen overværer de to mænds møde i gyden. Andet spændingsmoment ses, da miljøet beskrives under Mr. Utterson og kriminalkommissærens køretur til Dr. Jekylls arving.
Tredje spændingsmoment opleves, da Dr. Jekyll for første gang tager miksturen. Spændingen opbygges gennem meget beskrivende beskrivelser, altså adjektiver og verber, og ved hjælp af skrift til direkte tale og en jeg-fortæller. Hovedtemaerne er modsætninger, dobbelthed og identitetsdannelse/forståelse. Bitemaerne er modsætningerne af dag og nat, god og ond, lys og mørk, død og levende. Vi er så nået frem til, at budskabet er, at mennesket ikke kun er det gode, men besidder to sider, det gode og det onde. Hvilke side, der bliver den dominerende, afhænger af, hvilket samfund vi er opvokset i. Man kan ikke skjule de ubevidste drifter og lyster, fordi de er i os alle. Vi må selv hver især gøre vores for at opnå den bedste balance. Teksten er henvendt til den voksne læser og borgerskabet, samtidig med en kritik af den viktorianske borgerskab og samfund. Hensigten med gyseren er derudover at danne også at underholde og give læseren en oplevelse. Der er indskrevet en advarsel til læseren om at passe på ikke at lade sig overmande af lysterne, da det kan have grufulde konsekvenser. Som Freud siger, hæmmet og specielle opvækstliv kan gøre, at det fortrængte kan bryde ud og gribe ind i den psykiske balance, hvilket kommer til udtryk i aggressionen. Altså angreb og et udtryk for vores destruktive drifter, som opstår grundet hæmmet seksualitet. Hvilket vi mener danner grund for disse destruktive drifter i Mr. Hydes person. Dr. Jekyll har oplevet hæmmet seksualitet grundet opvæksten i det viktorianske samfund. Personligheden forstyrres, hvilket kan give symptomdannelsen psykose. Det kommer til udtryk i Dr. Jekylls personlighed. Han ender med at være psykotisk, altså skizofren. Dr. Jekyll har en splittet og spaltet identitet, altså personlighed. Han mener, at livet ville være bedst, hvis vi kunne dele menneskets gode og onde sider op i hver sit menneske. Så der enten vil være et rendyrket ondt menneske, eller et rendyrket god. Altså det onde er Mr. Hyde, og det gode er Dr. Jekyll i vores gyser. Vi har valgt at perspektivere til Sherlock Holmes. Sherlock Holmes er også skrevet i den viktorianske samtid, ligesom Dr. Jekyll og Mr. Hyde, og der fremkommer her også klasseforskelle, og det er borgerskabet og gys og grun, der er i fokus. I teksten er monstrøst en morder, som opstår ved psykisk brist, altså her Dr. Jekyll. Dr. Jekyll har suppleret sine lyster og drifter over i sit erhverv som læge. Det er også her, han opfinder miksturen, som kan spalte hans person i en god og en ond person. I Mr. Hydes personlighed dominerer jeget, og i Dr. Jekylls karakter dominerer overjeget det. I teksten fortæller Dr. Jekyll, at han mener, at religion er en af de rigeste kilder til fortvivlelse, hvilket kan forbindes med forfatteren, da hans forældre var meget religiøse, hvilket påvirkede ham resten af hans liv, selvom han prøvede at lægge det bag sig. Vi synes, at det er en spændende gyser, som altid vil være relevant, da det altid vil være interessant at kigge på jeget. Det er et godt og altid relevant budskab, der vil altid findes gode og onde sider i mennesket uanset samtiden.